Så jeg er sgu ked at fortælle, men tre af soldaterne har kørt på en IED, og de alle tre er døde. Det var med lige dele stolthed og ydmyghed. Stolthed, fordi det var selvfølgelig en anerkendelse af ens indsats og en tiltro til, at man kunne løse opgaven som chef for den skarpeste mission, som forsvaret havde været ude i årtier. Det var jo betaling ved kasse 1, og de tidligere hold, deres tabstal og antal af sårede havde vist, at det var alvor det her. Jeg havde så haft den kedelige opgave, vil jeg sige, at inden jeg skulle ud, så havde jeg to gange været ude hos pårørende og fortælle, at deres soldat var blevet dræbt. Så jeg kendte effekten af, hvis der skete noget dernede, hvad det havde af forfærdelige konsekvenser for de pårørende hjemme. Og sidst så vidste jeg også, at hvis der var noget, der gik galt dernede, så var det kun én, der havde ansvaret. Og det er ham, der sidder her. Min tilgang til opgaven var, at når vi kom derned, skulle vi for alt i verden ikke være passive. Det var, vi skulle agere frem for at reagere. Vi skulle sætte Taliban under pres. Det var os, der skulle sætte dagsordenen. Man skal huske på, at Danmark var jo ikke i krig. Soldaterne havde familie, pårørende, kærester, koner, børn og hvad vi har derhjemme, og et almindeligt liv, de skulle tilbage til. Og jeg tror, jeg gjorde i hvert fald, jeg tror også, at alle mine soldater følte, at de var en del af noget, der var større end en selv. At de var jo udsendt for Danmark. Vi var nede i området, som man kunne kalde det hårde område, som egentlig kun englænder, amerikanere, kanadier og en periode også hollænder var dernede. Vi var med helt fremme, og det gav, tror jeg, soldaterne en vis stolthed, at vi skulle ikke skuffe den forventning. Black Panther var nok den største operation, der foregik dernede. Vi lå i et område, og vores ansvarsområde, og englænderne lå 20 km længere mod vest, bliver det. Og det område midt imellem, det styrede Taliban. Vi prøvede flere gange at komme ned, og holdene før os og englænderne også, og hver gang vi prøvede at bevæge os dernede, så var vi sikre på at komme i ildkamp, så de forsvarede det her område. Og det, som englænderne gerne ville, det var at få lukket hullet der, således at der var en sammenhæng, og vi kunne lære en vej mellem Gerizk og Lashkargah som byen hed. Så det var en af de rigtig store operationer, hvor hele vores kampgruppe stort set var involveret på den ene eller på den anden måde. Og vores indlændingsvis opgave, det var at skabe hul ind i området, således at englænderne kunne angribe videre ind og så rense hele området. Så det var den primære opgave, vi havde. Vi har været nede i 4 måneder. Vi har ikke haft nogen tab endnu. Det gik egentlig godt. Vores taktik med at være uforudsigelig gjorde jo, at Taliban ikke vidste, hvor fanden de skulle lægge de der idéer hen. Fordi den ene dag var ved det ene sted, den anden dag var ved det andet sted. Og derfor brugte de meget tid på det. Desværre så sker der det, at man siger, at hjemme på lige bliver ringet op af min næstkommanderende, Jens Rosten Jørgens, der siger, at jeg er sgu ked at fortælle, men tre af soldaterne har kørt på en IED, og de alle tre er døde. Jeg tror nok, der måtte jeg fælde en tår der. Det var sgu en... Altså, når det ikke kan være det, jeg selv er. Nogen vil måske sige, at det er ligegyldigt, men at få den, når du er væk dernede fra, det var trist. Det var selvfølgelig mere trist for forældrene, de pårørende, Martin, Mads og Andreas' forældre, at det var sket. Og det er en oplevelse, man godt kan være foruden, men det kræver job, jo. Og jeg følte, jeg havde et ansvar over for forældrene at tage ud og forklare dem lidt om, ikke at jeg vidste, hvad der var sket, men være der for dem også, hvis der var noget. Ikke? Og jeg har haft et fantastisk karriereforløb. Utroligt varierende. Jeg har både været ved specialstyrkerne, jeg har været over hjemmeværende, jeg har været på officerskole, 5 år i Heidelberg i Tyskland i NATO-stab og 3 år i USA, og slutter af, egentlig, hvor det startede op i SOCOM, Specialoperationskommandoen. Så jeg har ikke fortrudt en eneste ting af dem. Og jeg har været heldig i forhold til mange andre oberster. Jeg har egentlig kun haft 1 år i en højere stab derhjemme. Resten af tiden har været ude med soldaterne på missionen eller på officerskoler, hvor vi har uddannet folk, men ikke sidde i en højere stab og blive ordning med papir. Så jeg er glad og tilfreds. Jeg har haft et fantastisk forløb.